Her har vi en topmodel opvaskemaskine fra Blomberg. Energimæssigt en A++, og den bruger under 10 liter vand per vask. Den har en tørreevne på A, hvilket er det bedste tørreevne en opvaskemaskine den kan få. Den har plads til 13 kuverter. Det er i hvert fald nok til en almindelig familie. Programmæssigt der har den et udmærket udvalg. Den har alt, man skal bruge i autoprogrammer og økoprogrammer. Og den har også mixprogrammer, hvis man har forskellige artede service i sin maskine. Noget af det, der er rigtig unikt ved den, det er dens hurtige programmer. Den har et program på 35 grader på kun en halv time. Og ellers så har den et program på 60 grader på kun 58 minutter. Det betyder, at man kan få en helt opvask kørt igennem, hvor det bliver vasket godt rent på 60 grader på under en time. Det er ret unikt for en opvaskemaskine. Derudover så har den et 70 grader program, hvor den dræber bakterierne. Det er specielt godt, hvis man har børn, og man har sutteflasker, der skal vaskes, at så er man sikker på, at der ikke sidder bakterier i dem bagefter. Ellers programmæssigt, så har den forsinket start i op til 9 timer. Det gør altså, at du kan sørge for, at din opvask ikke skal stå for lang tid i maskinen, inden du har mulighed for at tømme den. Super enkel betjening. Man har en programvælger, og man har mulighed for at vælge, hvis man kun har fyldt maskinen halvt op. Så bruger den ikke så meget energi på at vaske det igennem. Og ellers så vælger man det program, man ønsker, og så er det bare at trykke start. Ellers så er den forseglet med anti-fingerprint. Det gør altså, at snavsede fingre de ikke sidder fast på fronten af pladen, så man er fri for at gå og skulle tørre den af altid. Kigger vi ind i maskinen, så har den det, der hedder en antibakteriel forsegling. Og det gør, at bakterier osv. de ikke hænger fast i siderne og i bunden på maskinen. Hver gang maskinen er færdig med at vaske, så kører den en skyldning igennem, som sikrer, at alle bakterier de er fjernet fra maskinen, så man ikke får bakterier med til næste vask. Den her Blomberg-maskine, noget af det, den er allermest kendt for, det er dens fleksibilitet. Det er både i forhold til ting, der kan lægges ned i højde og i at sænke sig. Hvis man kigger her bag i, så kan man lægge de her tråde ned, så man har mulighed for at have ildfaste fade eller gryden til at lægge her ovenpå, uden at det skal stå usikkert i maskinen. Bestikkurven hernede forneden, den kan køre fra side til side, og det gør altså, at man har mulighed for at have meget til at stå her sidevejs. Ellers så har den holdere til kniven til at lægge her om bag i, og det betyder, at lange knive, dem skal ikke til at stå i bestikkurven. Kigger vi på overkurven, så igen, så er trådene mulige at lægge ned, så man kan have større ting også i overkurven. Og hvis man har høje vinglas osv., så er der rigtig god plads til dem. Har man derimod brug for at have nogle højere ting til at stå i underkurven, så kan man hæve dem i højden, og det gør altså, at man har super god plads i maskinen. Ellers så er den her udstyret med en lille bestikskuffe heroppe for oven, selvfølgelig i plastik, så at skulle der være knive, der skærer hul, så slipper man for flyverust. Men den her, den kan også tages væk, hvis man ikke synes, man har brug for den. Men det gør altså, at man har ekstra god plads til bestik og til lange ting i den her maskine. Ovenover den her oppe i toppen, der sidder der en lille spulearm, som spuler direkte hernede i bestikskuffen. Og selvfølgelig har man taget den væk, så får ens overkog, den får vand oppefra, og det gør, at man har super rent resultat hver dag. Der er lys i maskinen, så man kan se, hvad der foregår, og det giver et dejligt overblik. Ellers hvis vi kigger på trådene, og kvalitetsmæssigt er det helt i top. For eksempel har man valgt at pulverlakere trådene i maskinen. Det gør, at der ikke går hul på det på samme måde, hvis man skulle komme til at køre imod en af trådene med for eksempel en kniv. På andre maskiner, der er trådene de er forseglet med plastik. Og hvis der kommer en kniv og skærer et hul i den, så kan der komme vand ind bag ved det plastik. Og det er altså det, der giver flyverust i en opvaskemaskine. Det slipper man for i den her, fordi man har valgt at pulverlakere. En maskine i super høj kvalitet, som der holder i rigtig mange år, lækker fleksibel løsninger, man har valgt i maskinen, og man har mulighed for selv at vælge i forhold til det, der passer til en derhjemme. Blomberg, de vælger at sende aquastop med til alle deres maskiner. Det gør altså, at skulle der ske en lækage på din vandtilførsel til opvaskemaskinen, så slipper du for at få vand i hele dit køkken.